Hvad så der YouTube? Velkommen til den her video. I dag spiller vi noget mere, eller noget Rocket League, sammen med Jeppe. Hvad så? Fordi at, ja, vi skal spille Rocket League, og... jeg tror jeg skulle sige det. Bare sig det. Vi skal spille Rocket League, og den joiner nu, og nu skal vi bare fucking vinde, og vi skal fucking dræbe den, ja. Du kører. Ja. Det er 100 p. Ja. Okay, kom så, vi skal bare koncentrere nu. Shit, kom en kat. Shit, det er godt der. Det er godt der. Shit, det er godt der. Ej, så tager han. Jeg kommer kørende baglæns. Ej, shit. Nej, så skal han selvfølgelig skubbe den fucking lort. Hvorfor skal jeg have så dårligt internet? Hvorfor fanden har jeg så dårligt internet? Du har den på 400. What? 124. Ej, nu er den gået helt ned. Ja, det var kun det her start. Jeg kører. Fuck please. Den er her. Yes. Ej fuck det der, det var gysligt. Okay. Fordi så sidder katten heroppe på armlængden. Så sidder hun, så kommer hun og prikker mig på skulderen. Så troede jeg, at det var min far, som der ville sige noget. Så kigger jeg op, hvor fanden er han? Så ser jeg, at hun fortsætter med at prikke. Så står man bare og tænker på, at det er sådan en eller anden fremmed, som der er kommet ind. Står bag stolen, bare klar til at gøre et eller andet. Så var det bare min kat. Okay, den har jeg. Der er bare kat. Den der vil være med i YouTube-video. Hvad? Så vil vi jo bare være med i YouTube-video. Ja. Ej, nej. Den der, den har jeg. Nej, så har jeg ikke. Ej, hvad? Ej. Nu stopper det med at lægge. Det irriterer mig fandme det her. Ej, stop. Den skal det lægge. Nej. Kig lige mine penge, mand. Ej, nej. Jeg hader... Selvfølgelig, når vi lige skal lave videoen, så er jeg... Ej, så er jeg mega ringe internet. Det er pisse irriterende. Ej, nu er den på 6. Og så skal de så... Nej! Scorer jeg? Jeg scorer! Respekt. Yes. Det var fandme heldigt, jeg scorede. Jeg er bag dig. Jeg kommer nu. Scorer jeg? Jo! Nej! Jo! Yes! Hat-trick, mand. Prøv at kigge på mig. Prøv lige. Bliver snart YouTube. Prøv lige at kigge på mig. YouTube bliver snart veteran. Ja. Prøv at se, der kan I se det. Der kan I se mig, jeg bliver snart veteran. Sygt.
Ja. Henover. Ja. Nej. Se, jeg sagde det. Det er mine 20 Rocket League skills. Jeg tror, at jeg skal prøve at lave sådan en video, hvor jeg rent hvad hedder GTA 5 bare sjov. Nej. Det er det. Åh. Lad os komme nu. Oh shit. 3-2, de må ikke score. Nå, men så skal vi bare score inden. Hold du strå. Ja. Ej, nej, hvorfor skal det lægge? Ja! Sådan godt, Jonas. What a goal. Jeg kører. Ja. Det skulle da en vild penge, du har. Eller havde. Jonas. Ja. Ej. Var dig, som der lød ligesom et futtog. Hvorfor skal de lægge? Det irriterer mig sindssygt. Nej, nej, stop. Nej. Selvfølgelig, når vi laver videoer, så skal jeg fandme have sådan noget pis. Fuck. Rolig nu, Jeppe. Der er 7 sekunder. Nej, det pisser mig af. Er det fuck, det kunne tage sig... Du kører. Ja, det kan jeg sgu da ikke med den her penge. Fuck, hvor easy, man. Nå. Vi skal spille en til. Ja, vi tager en til mod sammen. Mod sammen, de er gode. Nå, okay. Hokker vi også ud. Hvad siger det, den her nu? Er det her den nye? Ja. Fuck, den er Der er chill. vand. Jeg scorede, gør jeg ikke? Så. Rød. Fuck, den er fed. Så er der hajer over. Mod 2 broer. Er du klar? Ja. Jeg kører. Yes, nu er jeg på en sammen. Jeppe, det er dig. Ja, det er ikke mig. Fuck, det gik hurtigt. 5 sekunder. Hold kæft, man. Det er sådan noget, du ikke har fundet. Hold kæft. Okay, kom så. Fuck, ja du. Du kører. Jeg hader dem, der skubber. Fuck! Ej, undskyld. Undskyld. Det må man nemlig ikke sige. Det må man sgu da godt. Ja. Benjamin og ham der Lukas der, de spiller sig sgu. Skål. Jeg er bag dig. Tabte vi egentlig før? Kør, Jeppe! Undskyld.
Fuck, du er heldig, mand. Før, nej, der var et... Var det det? Ja. Nå, der står jeg nu. Gør jeg sådan? Jeg er forbi. Okay, vi kan godt nå det. Vi skal bare lige have vandet. Jeg kører. Mm. Er det ikke en fed bane? Jo, jeg har faktisk kommet. Og hvis der er nogen af jer, der vil være med til at spille med mig og Jeppe, så må I godt det. I skal bare være venner med en af os. Over Steam. Eller også begge, så er det ikke noget. Så skriv ned i kommentaren. Den har du. Okay. Yes. Assist. Vi laver lige sådan en comeback der. Du skulle se det comeback, som Tønnes og mig vil spille kom. Der stod 15-5. Altså det kom der til at stå. De starter med at være foran 15-0. Ej shit, det er sygt. De får... Nej, Jonas, kommer du hjem? Jeg er på vej, men jeg har bare ikke noget boost. For helvede. Må du tage den? Men så står der 15-0 til dem. Og så kommer vi til 15-5. Så de fører til halvleg, og så kommer vi til sidste. Ej, nu har jeg dårlig internet igen. Jeg har mega ringe internet. Hvorfor? Fat noget computeren. Den er høj. Jeg kører. Nej. Det var en spilning igen. Altså, jeg troede altså ikke, den var gået ind. Så jeg blev nødt til at tage den. 4 mål. Ja, jamen, jeg sagde også, at det var en spilning. Ja. Det er spændende. Du kører. Åh. Det var tæt på. Hvorfor er du ikke med op? Fuck. Nej. Nice, Jeppe. Ej. Det er godt. Eller fuck, vi har lavet et comeback. De får to. Robert. Save. Den er der. 100. Ja, men der var jeg ligesom kørt væk derfra. Okay. Jeg kan bare huske første gang, at jeg fik Rocket League. Ja, den der måde, der du reagerer på.
Den første gang, jeg var også handicappet til det. Jo, men første gang, der var jeg sige. Hvad så? Skal vi spille noget mere Rocket? Eller skal vi spille noget Rocket League? Har du købt Rocket League? Rocket League? Ja, for helvede. Jeg har kræftet, vi griner om. Nej. Jeg har 10 sekunder. Du kan ikke nå at slå 2 mål. Det kan de faktisk godt. Ja, helt 100. Og så er det. Har vi spillet 2 kampe? Ja, vi har kun spillet 2. Vi skal lige vinde den 3. gang i træk. Ja, det synes jeg. Jeg fik nye. 4 mål! Ready. Okay, bananer. Okay, de vil godt have en rematch. De vil godt have en rematch, og de vil gerne vinde. Så vi skal bare lade dem tabe. Så ikke godt? Ja, jeg kører. 5 minutter, guys. Og piger, hvis der er nogen af dem, der ser med. Før vi stopper den her video. Eller før jeg stopper den. Selvfølgelig, hvis der kommer overtid, så tager vi dem med. Og så tænker jeg, at jeg ser den, og så redigerer, hvis der er noget, der skal redigeres, og så lægger jeg den op i morgen. Der hvor jeg kommer hjem. Det kan jeg kun lige nå. Sådan klart, der hvor vi er færdige med Night Basket. Det passer sgu da fremragende. Shit. Yes! Jeg fik den lige reddet. Shit. Shit. Vi skal lave kostymer i morgen. Fra kl. 12 til kl. 3. Nej! Den kunne have gået ind, uden at jeg rørte den her anden gang. Fuck. Nej! Så flyver jeg lige over. Nej. Fuck, det er klassemål. Golasso! Jeg ved du, hvad vi skal gøre til Night Basket? Vi skal være hjemløse. Jeg kører. Så vi går med huller i bukserne og huller i trøjen. Og har rullet os i jord og alt sådan noget. Eller har fået sådan noget maling i hovedet og på trøjen og alt muligt. Safe. Det var noget. Jeppe! Ej, undskyld. For helvede! Jeg kom til at køre for langt. Undskyld. Det skulle godt holde det her. Gå ind over. Ja, men det hjælper ikke, fordi så var jeg der ikke. Den kommer til dig. Var der? Ej, selvfølgelig. Ej, selvfølgelig. Bedre penge var, Jeppe. Ja, nej. Jeg fik den skubbet væk. Nej! Den har jeg. Indover. Stolpe. Okay, det er fandme det. Det er det.
Nej! Så rører jeg det selv. Nej. Fuck, det kørte godt ind. Ja, altså vi skal bare vente den tredje, så det er jo fint nok. Jeg har 100 mere end dig. Det kører. Ja. Jeg kommer med nu. Jonas, ikke køre ind. Du får fandme ikke lov til at stå. Good. Okay, nu har jeg 100 mere end dig. Det kan jeg godt se. Fornemt nogen. 45 sekunder er jeg på. Ja. Okay, begge to for dem ikke kørt. Okay, jeg har. Så bare... Shit. Du må bare ikke score nu. Nej! Safe. Safe house. Så er det bare hjemme. Ja, jeg har styr. Bare opad med det. Good. Respekt, Jeppe. Så vi skulle have vundet alle tre, det skulle godt. Ja. Vi begge vi kører. Ja. Kan vi score et til mål? Nej. Jeg lever sgu da stadig. Okay. Vi vandt for tredje gang med træk. Jeg rammer ikke jorden. Vi skider lige lidt. Jeg fik en hestesko. Nå, gå ud af den, Jeppe. Nå, YouTube. Tak fordi I gad se med. Håber I vil smide et like, fordi så kommer der nok flere af dem her med Jeppe. Ja. Ja. Vi ses. Ja, men ja. Vi skal lige hurtigt se den her nye bil. Nej. Fuck hvor fedt. Nå. Vi ses YouTube. Hej. Hey.